Men det gør Raku. Raku? Ja. Det giver mere liv i skubber. Jamen, fordi det er et fint våben, det der. Du skal vente til det der. Jeg har brugt sådan en jagtreffel der, hvor det bare... Jagtreffel, det giver rigtig meget Raku. Men sådan nogle der våben der, det giver ikke... Altså, de er jo bygget til at skyde mange gange. Snit. Det skal du jo lade hver gang, formentlig. Vil man skyde sådan der i en... Altså, hvor hurtigt den der afleder går tilbage. Altså, det er sådan, du lærer at skyde.